Vi har lavet studieprodukt 2, og det er Besa, Camilla, Christoffer og Frederikke. Og man vil kunne se en progression i alle de øvelser, vi har med inden for redskabsgymnastik, dans og udtryk og boldspil. Og til sidst vil vi forklare, hvilke forenklede fællesmål vi har med. Den første aktivitet, vi vil vise, det er redskabsgymnastik, hvor vi vil starte med at vise en progression i værmølle. Og som I kan se, så har Besa valgt at fokusere på at blive bedre til at lave en værmølle. Hertil har vi formuleret et læringsmål, der både passer til hende, men også som kunne bruges i folkeskolen. Målet lyder: eleven, den studerende, kan udføre en korrekt værmølle. For at kunne opfylde dette læringsmål skal der laves nogle øvelser som forarbejde til den endelige værmølle. Disse øvelser kan ses på den første og anden video. Øvelserne hjælper den pågældende person til at blive tryg ved at svinge benene hele vejen rundt. Efter den endelige værmølle er demonstreret, giver gruppemedlemmerne feedback. Her bliver der kommenteret på udførelsen i forhold til læringsmålet. Ved formativ evaluering kan gruppen komme frem til, at benene godt kunne svinges mere rundt i den endelige værmølle. Derudover blev der også sat et mål til viderearbejde. Målet lød, at der skulle trænes mere for at få benene hele vejen rundt og prøve at holde dem stive til, at de rammer jorden. Så vil vi vise lavt overslag på de næste 3 videoer. Læringsmålet ved øvelsen er, at den studerende kan udføre et lavt overslag ved brug af KIP. Som det ses på de 2 første videoer, laver Camilla forøvelser til at udføre et lavt overslag. Første forøvelse er håndstand med vandrette ben, som er en øvelse, hvor der fokuseres på benets position, samtidig med at Camilla holder balancen på hovedet. Næste forøvelse er en øvelse, hvor der øves KIP ved brug af tårne. For at kunne udføre et lavt overslag er det essentielt, at man kan kippe i hofteleddet. Hvis der skulle gives formativ evaluering til Camillas lavt overslag ud fra læringsmålet, kan hun få at vide, at hun skal strække sine ben, når hun kommer rundt i spinget. Eller hvad? Den tredje øvelse, vi har med, er baglæns rulle til håndstand, som I kan se på de næste 3 videoer. Som I kan se, så laver Christoffer en baglæns rulle til håndstand. Der laves en baglæns rulle, og når knæ og fødder er over øjnene, laves et udstræk af hoften, som derefter fører videre til en dobbeltkip med benene og et kraftigt tryk mod gulvet for at blive lodret. Før han kan udføre den, er det vigtigt at kunne udføre de 2 separate gymnastikøvelser hver for sig. Den første er en baglæns rulle, som hører til nogle af de grundlæggende færdigheder, ligesom en forlæns rulle. Dog er denne øvelse lidt sværere at udføre. Her er det vigtigt, at Christoffer har sine hænder placeret oppe ved hovedet for at kunne viderebringe kraft til, når der skal tilføre en ekstra element bagefter. Det andet element og øvelsen, der så skal udføres, er at kunne stå på hænder. Her kan vi gennem videoen se Christoffer udføre denne øvelse. Hvis der skulle laves en formativ evaluering til, hvad der skal arbejdes med, er det, at han skal lade være med at svare så meget i kroppen, men i stedet spænde op i maven og ryggen og strække armene noget mere. Så vil der automatisk komme en flottere kropsholdning og et bedre finish. Den sidste øvelse, vi har valgt, er håndstand til rulle, som vi ser på de næste 3 videoer.
Her kunne læringsmålet ved denne øvelse være, at den studerende kan udføre en kombination mellem håndstand og en forlænsrulle. I de tre kommende, eller de tre videoklip, som vi lige har set, ses en progression, hvor Frederikke starter med 2 forøvelser, før hun kaster sig ud i selve øvelsen. Frederikke har den forudsætning, at hun godt kan udføre en forlænsrulle, og derfor starter hun med at forbedre håndstand og håndstand med fald. Den første øvelse for at øve balancen i selve håndstand, og den anden for at vende sig til følelsen, der er, når hun skal læne sig bagover for at komme videre i forlænsrulle. Det Frederikke kan gøre for at blive bedre, er at præcisere sin håndstand, så den bliver mere ret og ikke svejer så meget, som den gør nu. Det næste vi har, det er dans og udtryk, og her har vi valgt at have salsa. Vi skal nu se videoen. Som vi kan se her, danser vi alle salsa på et niveau, som sanger skal udføres i folkeskolen. Dansen består af 5 trin, der alle indeholder 8 takter. Trinene er meget basale, og man kan sagtens bygge videre på trinene. Vi kan forbedre os på forskellige punkter hver især, men det der falder i øjnene er, at vi skal være mindre stive i vores kroppe, især i hofteledet. Derudover kan vi også få mere bevægelse i armene for at få et endnu bedre flow. Nu går vi videre til boldspil, hvor at vi også vil se en progression i de forskellige udførelser. De første videoer, vi vil se nu, omhandler dribling. Som I kunne se der, har Beta valgt at fokusere på at kunne drible med en hånd, mens hun løber. Hertil er der blevet lavet en forøvelse, hvor hun netop står et sted og dribler med en hånd skiftevis. Det er blevet gjort for at skabe mere kontrol over bolden ved at stå stille. Da der var styr på den her dribling ved at stå stille, blev der indført et løb i aktiviteten. Målet for denne øvelse lød nemlig, at den studerende skal kunne drible med en hånd ved løb. Ved formativ evaluering fandt gruppen frem til, at hun godt kunne gå mere ned i knæ, mens hun driblede. Nu går vi videre til en øvelse, der hedder lag op, hvor I også vil se 2 videoer af Christoffer. Layup er en typisk måde at score point på i basket gennem en kontrascoring, før man går i krig med at øve denne afslutning. Kan det være en god idé at træne at kunne placere bolden der på pladen, hvor der er høj sandsynlighed for at score. Her trænes der teknik ved at blive stående og skyde bolden på pladen på det helt rigtige sted. Hvis vi skal se på, hvad der skal forbedres ved den her øvelse, så er det, at Christoffers holdning måske er lidt for lad eller stiv. Der kan med fordel bukkes mere i benene, og dermed laves en lang, mere flydende bevægelse, hvor bolden bliver skubbet op på pladen, i stedet for at kastes på pladen.
øvelse 2 ser vi et reelt lag op, hvor der bliver driblet og derefter lagt op på pladen og videre ned i kurven. Den næste øvelse, I vil se, det er skud, som Frederikke viser. Frederikke øver sig her på at lave et skud i basketballen. Hun stiller sig hen til en høj væg og skyder op mod den med alle basketøvelser til det perfekte skud. Da hun har højre hånd, skal hun skyde med højre hånd, og derfor er hendes skydearm løftet op i 90 grader. Hendes venstre arm støtter bolden, som tommelfingrene ligger som et stort T på bolden. Hun har skulderbredde mellem benene, som hun bøjer og strækker, når hun skyder. Til sidst i skuddet strækker hun armene og slår med håndleddet, så bolden kommer helt op i luften. Det Frederikke kan gøre for at blive bedre, er at skyde hårdere med bolden og sigte efter den sorte firkant på pladen bag målkurven. Den næste øvelse, vi vil se på, det er en øvelse, der kaldes for crossover, og her har I nogle videoer af Camilla. Læringsmålet ved denne øvelse er, at den studerende kan udføre crossover ved brug af hurtige skift. Som det ses på den første video, laver Camilla en forøvelse til crossover for at få øget skift imellem højre og venstre hånd. Hvis der skal gives formativ evaluering til Camillas crossover ud fra læringsmålene, kan hun få at vide, at hun skal øve sig i at lave hurtigere skift og være lidt lavere med bolden, når hun skifter fra den ene side til den anden. Her til sidst vil vi forklare om de forenklede fællesmål, der hører sig til de idrætsgrene, vi har valgt at fokusere på. Først vil vi have med redskabsgymnastik, og på baggrund af de nævnte aktiviteter inden for redskabsgymnastik, boldspil og dans, har vi været inde på forenklede fællesmål, hvor vi er kommet frem til, at vores aktiviteter er egnet til en 7. klasse. Der står for eksempel i forenklede fællesmål, at eleven kan beherske behændighedsøvelser, og at eleven har viden om redskabsteknik inden for redskabsgymnastik. Disse mål er opfyldt ved at inddrage vores aktiviteter inden for redskabsgymnastik, som vi kunne se tidligere. Inden for dans har vi også 2 forenklede fællesmål. Eleven kan udføre sammensatte bevægelsessekvenser inden for kulturelle danse- og stilarter, og eleven har viden om kendetegn ved kulturelle stilarter. Disse mål kan også knyttes til vores danseaktivitet, som vi så tidligere. Hertil vil der dog være flere øvelser, som skal virke som forarbejde til dansen. Det kunne være enkle bevægelsesøvelser, inden de skal gennemføre en samlet dans. Til boldspil har vi, eleven kan beherske grundlæggende teknikker i boldspil, og eleven har viden om grundlæggende tekniske færdigheder inden for boldspil. Alle vores aktiviteter inden for boldspil holder sig under basketfeltet, og herigennem vil de overstående læringsmål blive opfyldt. Det var vores opgave.